I den her film, der vil jeg forklare, hvordan tretrinsreglen fungerer. Og tretrinsreglen, det er en metode til, hvordan man differentierer funktioner. Og som det ligger i navnet, så består den af 3 trin. Hvis vi kigger på trin 1, ja, det er den her. Først og fremmest så har man selvfølgelig en funktion, og min givne funktion er 2x i tredje minus x plus 1. Og i første trin, det man så gør, det er, at vi har den her, altså i første trin, der skal man opstille differencen for y, og den er også kaldet delta y. Og der har vi så den her givne funktion, hvor man siger, eller der hedder delta y er lige med f af x0 plus h minus f af x0. Og det vi så egentlig bare gør, det er, at vi hernede siger delta y er lige med. Og så hver gang der i vores egen funktion står x, så sætter vi det her udtryk ind x0 plus h. Så som vi ser her, 2x i tredje giver 2 af x0 plus h i tredje. Og så siger vi så minus her, og igen så siger vi x0 plus h, fordi der her opstår et x, og så siger vi bare plus 1. Og det sidste led her, det vi gør med det er, at vi faktisk tager hele vores funktion, hele vores givne funktion, og sætter den ind der. Og det vi så lige husker, det er, at hver gang der står x, så ændrer vi det lige til x0. Efterfølgende så fik jeg her kast til at udregne eller udvide udtrykket. Hvis man har en andengradsligning, så vil man selv regne det ud ved hjælp af at kvadrere, men her i en tredjegrads ligning, der er det lidt spild af tid. Så der har jeg fået kast til det. Efterfølgende så vil man også reducere det her udtryk, hvis der var noget, der for eksempel gik ud med hinanden, men det er ikke lige tilfældet i min funktion, men ellers så ville man gøre det normalt. Ja, og så går vi videre til næste trin. Og det her trin, der opstilles differenskoefficienten, også kaldet sekanthandlingen. Og det gøres ved hjælp af denne her, vi ser her, den her forskrift. Og vi har som sagt lige regnet delta y ud, så den sætter vi lige så fint ind her, og så dividerer vi faktisk bare med h. Så her så kigger vi så på, altså hvor går h ud med et andet h, så derfor så h i anden, det bliver bare til h. Går vi videre til det næste h, det går bare fuldstændig ud, fordi h divideret med h, det er bare ingenting her, og så går vi så videre, hvor vi så har her h i tredje, og det bliver bare til h i anden. Så får vi minus h her, fordi at det her minus h herover, det giver selvfølgelig bare 1. Så det sætter vi her, minus 1. Og så har vi faktisk lavet hele trin 2. Så er vi klar til at gå videre til trin 3 med vores nye resultat, som er det vi har her. Ja, så går vi videre. Og så her i det her trin, det sidste trin, der skal differentialkvotienten findes, og det gør også, at man undersøger, hvad der sker med differentialkvotienten, når h den bliver uendelig lille. Og her der gør vi simpelthen bare h så lille, at den faktisk er lige med 0. Så her det vi faktisk gør, det er bare, at vi hver gang der ellers stod et h, for vores, det kan vi se, det stod der her tidligere, der stod nogle h'er her. Og hver gang der står det, så sætter vi faktisk bare 0 ind i stedet for. Det regner vi så selvfølgelig ud til sidst. Det første led her, det forsvinder helt, kan vi se, fordi de bliver begge 2 gange med 0. Efterfølgende så har vi her 6 gange x0 i anden. Det bliver bare stående, det er det, der står herovre. Så siger vi plus 2 gange 0 i anden, det går også ud med sig selv. Så derfor så står vi tilbage med minus 1. Så vores resultat her i tredje trin, det er faktisk 6 gange x0 i anden minus 1. Så det er faktisk det, vi har regnet ud. Det er det, vi er kommet frem til i den her tretrinsregel. Men der står alligevel 3 trin, hvor man godt lige kunne komme til at skrive lidt forkert eller noget. Så derfor så kan vi faktisk tjekke det. Det er faktisk ret logisk, om det her det er rigtigt. Så der kan vi lige se her. Hvis vi husker den her funktion her, som vi startede ud med, den givne funktion, og så kigger på det endelige resultat, så kan vi tjekke, om det er rigtigt ved hjælp af differentialregning, hvis man kender regnereglerne for dem. For hvis vi ser her på det første led her, så ved differentialregning, så rykker man 3 ned foran, så det bliver 2 gange 3x, og så så minuser man med 1 heroppe i potensen, så det vil blive 2 gange 3x i anden.
2 gange 3, det er jo 6, så derfor så siger vi 6 gange x i anden. Så derfor så kan vi så se, at vores første led, det er faktisk rigtigt. Kigger vi på det næste led, så kan vi her se minus x plus 1. Og når x er ganget på en faktor, så bliver det bare faktoren. Ja, fordi x er 1, og den ganges på 1 her. Så det bliver bare 1 minus 1. Så derfor så kan vi faktisk understøtte, at vores resultat er rigtigt, og det er jo rigtig dejligt.